Det at købe stativ, det er faktisk sådan en hel videnskab. Der findes rigtig gode stativer. Der findes billige stativer. Stativer helt ned fra små penge og så op til de lidt kraftigere som det her. Stativer som sådan er et køb for livstid. Man skal sørge for at få det rigtige stativ fra starten, for så nøjes man med at købe et, fordi de holder utrolig længe. Vi har et produkt, som vi gør rigtig meget ved, som hedder Sirui, og er et forholdsvis nyt produkt på det danske marked. Det er rigtig nemt at arbejde med, og det kan stort set alle de ting, som vi forlanger af et stativ, og vi professionelle vi har behov for. Det er sindssygt let at slå ud. Det er meget taknemmeligt. Det er et rigtig stabilt stativ. Det fås henholdsvis med trevejshoved, det fås med kuglehoved, som det her er. Og sådan et kuglehoved som det her kan faktisk bære helt op til 30 kg. Det er udstyret med en AKA-swish holder, og AKA-swish er en standard, man har fundet frem til, som gør, at de er utrolig nemme at sætte på. Den har en lille lås, så kameraet ikke kan falde af. Vi kan prøve en gang at tage et kamera og sætte på. Og igen, meget nem og lige til. Og så er den faktisk bare stillet hen, spænde, og så sidder den som den skal. Benene kan slås helt ud til siderne, så den faktisk kan gå helt ned, så man kan komme ned både og fotografere makro, eller hvis man gerne vil fotografere vand i bevægelse, jamen så helt ned i vandhøjden med den. Den er nem at slå sammen igen. Den er nem at skille ad. Og så fylder den ingenting, når den er slået sammen. Så den kan være i alle slags fototasker.